Det jeg brænder mest for er miljøet og det sociale område. To områder, som jeg tror er dødvigtige for fremtiden. Dels miljøområdet, fordi klodens ressourcer er ikke uforgængelige, og vi påvirker virkelig meget miljøet for tiden. Her er vi nødt til at finde på løsninger, der gør, at vi for fremtiden sikrer, at der også er en klode til vores efterkommere. Miljøet er en mærkesag her i Albertslund, og det med god grund. Klimaudfordringerne er jo rigtig, rigtig store, og klimatopmødet i København her i december er et tydeligt bevis herpå. Vi er godt på vej med nogle løsninger, også her i Albertslund, men vi skal videre. Langt de fleste tanker ligger i hovedet eller på tegnebordet. Der er ikke ret meget, vi har fået sat gang i endnu. Det mener vi i SF er på tide. Vi mener, at vi skal nogle skridt videre. Det vi mener, vi skal videre med, det er, at vi skal sætte os nogle standarder her i Albertslund for vores bygninger. Dels så synes vi, at vi skal have en ambition om, at alle huse, alle kontorbygninger, alle institutionsbygninger her i Albertslund, de skal have minimum passivhusstandard. Passivhusstandard, det vil sige, at huset, bygningen, ikke bruger mere energi til opvarmning, end den selv producerer. Derudover så mener vi også, at vi allerede nu skal sætte gang i en kommunal standard for bygninger, det vil sige en målsætning, hvor vi ved, hvor vi skal arbejde henad med bygningerne på sigt. Og så synes vi, at nu har vi jo Gate 21, den tidligere miljøvidenpark, liggende her i Albertslund, og det synes vi skal bruge som omdrejningspunkt for det udviklingsarbejde. Men vi har også andre muligheder her i Albertslund, når det handler om klimaet og miljøet. På trafikken er der også noget at gøre. Vi vil arbejde for en udvikling af vores cykelstinet. Vi skal have set på belægningerne, vi skal have set på fremkommeligheden, vi skal have set på de direkte veje, vi skal have set på asfalt på Hersted Hulvej, som det jo så populært hedder. Vi mener, det er nødvendigt at øge fremkommeligheden og skabe sammenhæng mellem cykeltrafikken og den kollektive trafik. Det er den eneste måde, vi får sat et reelt alternativ til bilismen op. Kan vi få de ting til at hænge sammen, tog, bus og cykel, så kan vi også få færre folk til at bruge deres bil. Det er også det nødvendigt at gøre noget ved billetpriserne i den kollektive trafik. Rent faktisk mener vi, at en 2-zoners billet ikke må koste mere end en 10'er. Men vi synes, vi skal gå skridtet videre. Vi synes, at vi i Albertslund skal forpligte os til, at vores bilpark i kommunal regi kun er baseret på drivmidler af det, der hedder såkaldt grøn energi. Vi synes, at vi skal køre på strøm, vi synes, at vi skal køre på brint, og hvad det ellers ligger derinde for. Vi skal stemme SF, fordi vi rent faktisk gør en forskel.